kontakt til at tænde og slukke. Jeg kan ikke skrue med der på timer eller sol og mørk. Jamen det er... Hvis nu du går til kameraet, så slukker den lige med. Jeg vil bare lige sige lige om lidt, at jeg er nødt til at gå ind, fordi jeg fryser. Det kan også bare være lige meget. Den har ikke rokket ud af flækken. Jeg ved ikke, men jeg fryser simpelthen til jerndødt. Nu så synes jeg også bare, det står stille. Ja. Men er vi begge to fuldstændig sikre på, at den bevæger sig før? Ikke også? Man skifter retning, og den bevæger sig. Ja. Nu står den stille. Prøv at det er ikke normalt, det der. Prøv at, jeg ved godt, at den ligner heller ikke en stjerne som de andre. Prøv, hvis du kigger på alle de andre stjerner. Du ved ikke. Den ser meget tættere ud på. Prøv at se, og det ser ud som om den er inden for vores stjerne. Det ser ud som om den er udenfor. Prøv, hvis du ser på alle de andre stjerner, der er slet ikke så meget power på overhovedet. Selvom vi har en god stjerne for Anders. Ej, det er smukt. Prøv, hvorfor skal den der... Nå, prøv at se, deroppe der er en, der kan dust. Lige deroppe over. Der er også en, der er helt klar. Den er ikke helt lige så stor, men den er lige så klar. Prøv at høre, hvad jeg tror fandme, vi bliver fucking overvåget, mand. Måske ikke lige os som personer. Nej, men jorden generelt. Ja. Bestemt, der er nogle af dem, der er derude et eller andet sted, der er Der klogere er end os. Karlsvognen. Lige op over os. Se. Ej, jeg kan slet ikke fokusere. Jo, der. Jeg kan se Mælkevejen. Jeg kan godt tænke mig at have boet ude i det gamle hus nu, fordi at så har der ikke været så meget lys for den her lorteby til at ødelægge det. Ej, jeg synes ellers, det er flot her. Ja, prøv at det er gadelampe, der hvor den skal skydes. Ja, det skal den bare ud til den op. Før der var den heroppe på billedet. Nu er den hernede på billedet. Den har ikke rykket sig før siden. Er du sikker? Ja, 100. Prøv. Der står på nøjagtigt. Jeg kigger på de to stjerner, der er på hver sin side. Nu ser jeg på billedet, hvor Ja. den var henne, da jeg satte den på kameraet. Jeg kigger på de to stjerner, der er til hver sin side af den. Jamen prøv at høre, nu ser jeg på kameraet, hvor den var, da jeg satte den på kameraet, og jeg har ikke billedet ved kameraet. Og hvis ikke I har billedet ved kameraet, Der er ikke noget nærmere det. hvis den lige pludselig er forsvundet fra billedet, så er jeg sikker. Shiva, ind. Jeg mister tisser i istapper.
Prøv at... Shiva, hvad fanden laver du derinde, var? Hvad laver du inde i mit husrum? Så hun opfører sig underligt. Det har jeg ikke set hende gøre før, det der. Prøv at der sker. Ligger der en gård deroppe med nogle dyr af en eller anden art? Hvad siger du? Der ligger der en gård deroppe af med nogle dyr af en eller anden art? Ja. Jeg hørte et eller andet, så er der nogen, der sparker helt vildt til en dør eller en væg. Prøv at tjekke på det. Hun kan sige, hvad hun vil. Men den flytter sig. Den fucking flytter sig. Prøv at se på det. Ned på kameraet. Prøv at tjekke på kameraet. Den flytter sig. Du kan sige, hvad du vil, men den fucking flytter sig. Lige om lidt, så er den ude af kameraet, vel? Skal vi ved? Skal vi ved på lige om lidt, så er den væk af kameraet spillet. Du ser, der er en lys en, der farer henover. Ja. Ja, Der var et stjerneskud. Der var så det var stjerneskud. Og den der kører det op, det er satellit. Ja. Og den er mystisk. Prøv at jeg er altid på stjerneskud. Der er altså noget, der ikke er helt så ungefær, som det plejer at være her. Der er nogen, der kigger ned på os. We are all aliens. Ja, har du ikke nogen gange, det er nogle her, der filosoferer nogle gange, måske kommer, fordi menneskerne, de giver jo ikke nogen mening her på jorden. Hvis du kigger på alt andet dyr, der har ikke også, så menneskerne, det eneste, der giver mening, det er, at måske kommer vi alle sammen for det. Det eneste, der giver mening, det er, at vi ikke skal tro, at vi er enehersker her i det her fucking univers, mand. Prøv at tro mig, at der er så mange planeter og stjerner og sådan noget, du ved ikke, derude, og hvorfor skulle vi være den eneste race, som bare lige har kommet ud til vores egen måne og sende små satellitter ud igennem vores solsystem. Prøv at høre, der er selvfølgelig der racer, som er 10 gange mere udviklet end os. Hvorfor skulle ikke være det? Og prøv at, ved du hvad, jeg har ret. Prøv at tjek, den flytter sig fucking gerne. Og den flytter sig rigtig, rigtig fucking langsomt i forhold til det der... Hvad fanden på den af? Jeg ved, jeg har fat i det eller andet der. Jeg ved bare ikke hvad. Fordi at efter at vi har gjort opmærksom på den, så er den begyndt at opføre sig rigtig mystisk. Den bevæger sig ikke mere. Ikke på samme måde, i hvert fald. Den skifter ikke retning. Men det kan også godt være, at den er i gang med at lave en scanning af et eller andet. Du ved ikke, så laver den lige en... Prøv at se. Prøv at se, den er næsten forsvundet fra billedet nu. Ja. Men det er bare mærkeligt, at den ikke flytter sig i forhold til de to stjerner, den ligger imellem. Hey, du må da godt komme over og prøve at teste os ud og se, om vi er sådan noget. Kom glad. Du må godt prøve at tage mig med ud. Se, hvad der sker ude i planeterne. Bare ikke få en eller anden sonde proppe op i røven. Så er jeg sgu ligeglad. Jeg kunne godt tænke mig at blive taget op i et eller andet fucking rumskib, og så komme med på en eller anden stjernetur, du ved. Eller en... Ja, lige få lov at få indsigt i, hvad der foregår. Ja. Helt 100, det kunne være bladet. Og prøv at høre, det der Ancient Aliens program, der kører. Ham der, Erik Heineken, han har fattet noget det rigtige. Han har skrevet den der Chariots of the Gods. Du ved, himmelgudernes vogne. Og han sætter spørgsmålstegn ved alt. Bibelen har skrevet, du ved ikke, om Gud, for eksempel. Hvorfor Gud er Gud? Hvorfor er han ikke et fucking rumvæsen? Det ved jeg ikke, altså... Det ved man jo heller ikke, om han er. Nej, men det er jo det. Og mange af de ting, som prøver, ved du hvad, det er jo
rigtig super kløgtige spørgsmålstegn, han har sat, mand. Hvorfor skulle en Gud være, du ved, det store almægtige? Prøv lige at høre her. Prøv at kigge til den stjerne, der ligger til venstre for. Den ligesom har flyttet sig. Den stjerne, der ligger til venstre for, den, Ja. ligesom om den fader ud. Jamen, den kommer tættere på, den stjerne der, den der. Prøv at se. Forstår du, hvad jeg mener nu? Jeg startede med den herop. Ja. Ikke? Nu er den hernede. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Den flytter sig på en rigtig mystisk måde i forhold til det andet. Før der kom den imod os sådan henad, så skiftede den retning den her vej, før jeg begyndte at filme. Men lige så snart den er ude af billedet, så stopper jeg. Så har jeg fået mit bevis. Og jeg synes også, den står og blinker lidt. Ja, den... Det er syret, det der, mand. Prøv at tjekke, den står og flasher på mit kamera. Prøv at tjekke. Prøv lige det der. Den står og flasher på kameraet. What the fuck? Men det kan man ikke se, når man kigger op. Der sker noget deroppe, mand. Der gør? Ja, hvorfor kan man ikke se det, når man kigger op på den? Hvorfor kan man kun se det på kameraet? Det er fordi vores syn, det ikke opfanger alle lysbølgerne. Prøv at det er med syre, mand. Ej, det er rimelig hjernet, det der. Prøv at jeg har fucking fanget en UFO på film, mand. Hvad sker der for det? Fuck yeah, mand! Ej, det er rimelig klippet. Tag det! Hvorfor foregår der noget helt andet på kameraet, der gør det? Prøv at den står og flasher nu, mand! Ja. Hvor er det syret! Men det kan... Prøv at kigge op, det sker slet ikke deroppe. Det er jo helt vanvittigt. Ja. Prøv at på 14 minutter, der er den næsten forsvundet ud af billedet. Ja. Men deroppe, der står den stadigvæk, så at sige det samme. Ja, det samme sted. Ja. Hvad sker der for det? Prøv at høre, det der, det er ikke helt kosher, det er ikke. Nej, det er faktisk pænt weird. Jeg er ikke sikker på, at den deciderede direkte UFO, fordi jeg har ikke set den for, du ved, lave alle mulige tricks og sådan noget, men det er i hvert fald ikke en stjerne. Nej. Og det er heller ikke en satellit. Og det er heller ikke et stjerneskud. Og det er heller ikke min pik. Så meget ved jeg. Er du helt sikker? Ja. Så meget lyser den ikke. Ikke engang er mørk. Det jeg flyner fuldstændig over, det er, at de ting, der foregår på kameraet, det kan man ikke se, når man kigger op. Ja, den står og flasher. Ja. Ja, og prøv at se, nu lyser den fuldt ud igen. Ja, den gør et stykke tid nu. Det er voldmystisk, det der. Og den ikke rykker sig en tomme op på himlen. Nej. Og når den er forsvundet fra billedet på kameraet, så slukker, så er der ingen grund til at filme mere, fordi at... Vil du godt se, det vil jeg ikke kunne filme i fri hånd, og så få nogen til at tro på det. Nej, så vil der komme rystelser og ting og sager, som kan blive ved med at blive bortforklaret med det og sådan noget, ikke? Det er bare det, jeg er dødt. Ja. Men også når du kigger op på himlen, du ved ikke, alle de andre stjerner, de ser jo normalt ud. Ja. Du ved, den der ser jo bare ud, som om den ikke passer nogen steder. Undskyld, jeg siger det, men har jeg ikke ret? Jo, den er special. Ikke? Og så er der den deroppe, den har vi jo ikke engang kigget på endnu, om den har flyttet sig, eller om det er nogenlunde det samme. Tænk på, hvis der er flere. Tænk på, hvis der er måske en 4-5 stykker, som laver samme tricks, eller du ved, som laver en lille overvågnelse, eller også pisse, whatever. Ja. Det kunne være lidt flippet. Den er næsten væk. Ja, og det har ikke engang noget med bilen at gøre, at den flashede sådan før. Fordi det vil jeg også lige prøve at tjekke, om det muligvis var med bilen, at den begyndte at blive sådan. Ja. På at det ikke engang. På at det der, det jeg har fanget mit eget bevis på, at vi ikke er folk er alene i det her univers, men det synes jeg er sejt. For det ser ikke ud som om det er menneskeskabt. Undskyld, jeg siger det. Tror du? Nej, fordi det... Hvis der havde været et fly eller en helikopter eller noget, du ved ikke, så har der været noget
Prøv at se, nu skifter den retning igen. Kan du ikke se det? Nu kommer den over imod os på... Nu er den næsten væk. Ja. Hold da kæft, hvor er det syret, det der, mand. Kæft, bare jeg havde haft et lidt bedre kamera. Men okay, nu zoomer jeg lige ind, og så zoomer ud og slår. Men man kan heller ikke se nogen af de andre stjerner overhovedet. Det er kun den der. Det er fandme mystisk, mand. Nå, vi lukker her ved 18 minutter, og så siger vi, at